Jeg har toppunktsformlen, parentes minus b divideret med 2a, og minus d divideret med 4a, parentes slut. Det første led koder for h, og det andet koder for k. Så er det altså hk. Og så ved vi, når vi har den her formel, a, parentes x minus k, parentes i anden plus k, den ved vi har toppunktet hk. Og når vi ved det, så skal vi bevise, at vores andengrads polynom her, altså ax i anden plus bx plus c, den skal så være lig med vores anden formel a, parentes x minus k, parentes i anden plus k. For at bevise det, så tager vi den baglæns, og det vi starter med, det er, at vi ganger parentesen ud, så det bliver a, parentes x i anden plus h i anden minus 2xh, parentes slut, plus k. Når det er gjort, så ganger vi a ind i parentesen, og det har vi gjort her, så det bliver ax i anden plus ah i anden minus 2axh plus k. Det sidste led er så, at vi skal bytte rundt på to led, som vi har gjort her, så det bliver 2x i anden minus 2hx plus ah i anden plus k. Det der sker er, at vi har byttet rundt på ah i anden, det kommer over at stå her, og så har vi byttet rundt på 2axh, så det står her. Udover det, så har bogstaverne ændret sig sin rækkefølge, så det står 2ahx i stedet for 2axh. Okay, og ud fra det Jesper har sagt, så har vi vores formel her. Og nu så vil vi gerne have ledene til at passe til hinanden. Og først så har vi det første led, som er ax i anden, og det passer perfekt til hinanden. Så har vi b-ledet, som er bx, og i vores formel så hedder det som minus 2ahx. Og så har vi c-ledet, som hedder i vores formel ah i anden plus k. Og for at b og c skal passe til hinanden, så starter vi med, at b det bliver lavet op til minus 2ah, fordi vi fjerner x på begge sider, og c det bliver lavet op til ah i anden plus k. Og når vi har de to ting, så vil vi gerne have fundet h og k, fordi de ligesom er de to hvad skal man sige, led i koordinatet. Og h, hvis vi isolerer h, så bliver det lavet op til h i lige med minus b, det bliver med 2a. Og c, det er så lidt sværere proces. Det vil starte med at blive lavet op til ah i anden plus k, eller som det starter med, og så bliver det lavet op til c minus ah i anden plus k. Og derfra, så bliver det så til c minus a gange b i anden, det bliver lavet til 4a i anden. Og grunden til det er, at vi har h her, som vi så sætter ind, og derfor bliver det så det tal. Og nu vil jeg lige over. Så er k nu lige med c minus a gange med b i anden divideret med 4a i anden. Og så indsætter vi, for at komme videre, så indsætter vi fællesnævneren 4a. Så k nu er lige med 4ac minus b i anden divideret med 4a. Og så indfører vi diskriminanten b i anden minus 4ac. Så k nu står alene som minus d divideret med 4a. Og før beviste vi, at h er lige med minus b divideret med 2a, som vi ser heroppe, og k, som vi lige har bevist, er lige med minus d divideret med 4a, som vi ser her, og hermed er sætningen